sætte bagagerumskurv på og cykelkurv. Og så står jeg lige sådan og kigger her. Prøv lige en gang at se den der hæk. Den er jo crazy, altså. Som i mega crazy. Vi får 8 meter mere have, nu når den bliver trimmet. Og derinde, ikke? Der ligger en bunker. Under de der kæmpe store træer, som jeg gerne vil have beskåret lidt. Fordi det går ind i carporten og alting. Vi kan slet ikke komme til det deromme. Men vi kan ikke finde ud af, hvem der ejer den. Meget sjovt, ikke? Og Basser har været nede og blive vaccineret i dag. Ja. Du er så pisse cool, mand. Det er super rart. Det er så rart. Nu har man det godt. Det er så rart. Han er som om, fuldstændig som mig. Jeg havde det også som om, jeg havde lavet en gul bil, hvor man slår hinanden på skulderen hele vejen til Paris. Det havde Bertram også. Men så kan jeg bare trøste med, at i morgen er det bedre. Meget bedre. Så der kommer sådan nogle helt epicenter rundt omkring. Og det er bare helt fortættet og ligner sådan nogle bølger. Jeg ved ikke, om man kan fornemme det, men det er helt skørt. Om det er pollen, eller hvad det er, der simpelthen bare svæver over den mark der. For hulen. Det ligner nærmest nogle af mosegrønne brygger. Det er sådan helt tåget ud af. Godmorgen. Jeg sender glad i går, der kom den pensel, som jeg skal bruge til gulvet. Og det passer lige præcis, fordi Claus har lige gået i gang med at ordne det. Det er sådan en helt blød børste. Kan I mærke det? Helt blød. Godmorgen, smuk sangerne. Godmorgen. Og til dig, venner. En lille lækre steg. Og så bare ødelagt. Ja, han har ødelagt låsen. Nu må vi købe den af. Nu bliver der flyttet rundt i stuerne her. Vores, hvad der bliver vores tv-stue. Det er billedet. Der er en maleri inde i. Af Bertramsson. Men nu bliver der flyttet, og den her stue skal vi i gang med. Men prøv lige at se. Fornem lige lysstyrken her. Og så prøv at se, når man kommer herind. Det er jo lidt crazy rum, altså. Det er det virkelig. Det er jo mega crazy. Og det er tidlig morgen. Klokken er den ikke 7 eller sådan noget, Klaus? Mm. Ja. Ja. Så det er mega fedt. Det må simpelthen bare... Ja, det må bare blive et godt lille hus, det her. Du bare godt tænke os, at vi snart fik besked om, at vi må skifte de der vinduer. Det vil jeg rigtig gerne. Det vil være fint. Det er sådan noget isolering, som er kommet og fylder hele vores have og vores parkering. Og der er kommet 3 kæmpe store Big Bats her og 2 derovre, som vi så fylder ned langs med husfuren her. Og om på den her side, her, Bertram er færdig, det er så godt. Og så skulle der gerne ikke være så koldt i kælderen. Det er fandme fedt. Jeg ved, hvem vildt de kom med i dag. Og jeg fik bare hjælp til at lave de her tilladelser og sådan noget til at få lov at stille det på vej. Det havde jeg altså ikke fundet ud af alene. Så det er dejligt. Hvad, skal jeg se? Hvad er det, jeg skal se? Halleluja. Ja, der... Åh, oh, halleluja. Ej, hvor er det fint. Er det ikke så godt her? Nå, nej, du kan ikke spise på tapetbordet, skat. Nej, hvor er det flot, mand. Hvad siger du, Claus? Det er fint.
Ej, hvor er den fint. Det skal svenske. Svensk sommerhus, ikke? Ja. Jamen, det vidste vi jo godt. Og, ja, gulvet er fint. Og så er der kommet de der flotte knager op. Wow. Det begynder at tage form, hva' Dagmar? Hvad laver I to banditter? I laver vandkamp. Det er også bare så dejligt vejr. Mm. Tror I også... Og jeg har min gamle svømmedragt på. Ja, tror I også de andre børn rundt omkring, der sidder og ser med på kanalen, de også leger vandkamp? Ah. Hvad? Kan I vinke? Ja. Hej. Dagmar, Vera, det var ikke sødt ved Dagmar. Jo, det var.